Rundetårn er et højt, rundt tårn, og man er næsten svært ved at tro, at der skulle være andet end den lange sneglegang og den store bibliotekssal. Men det er der. For rundt omkring i Rundetårns krænkelkroge, der gemmer der sig hemmelige rum. Jeg har taget nøgleknippet med og skal vise jer nogle af dem. Et af dem er her under mig. Det er fortsættelsen af sneglegangen, der ligger under trætrappen her. Lad os prøve at gå derned. Sneglegangens belægning er blevet fornyet sikkert flere gange, men der er meget, der taler for, at det er den originale belægning fra 1642, der ligger her i sneglegangens videreførelse under trætrappen. Man ser, hvordan at stenene er helt nedslidte sine steder. Masser af trin har slidt dem ned. Måske også hestehove. Det er sikkert på lige præcis de her sten, at Zar Peter den Store red op i 1716. Et af de steder, hvor der normalt ikke er offentlig adgang, er Ringerloftet. Men bare roligt, jeg har nøglerne med, så lad os gå indenfor. Ringerloftet er med sin imponerende tømmerkonstruktion bygget lige efter Københavns store brand i 1728. Og lige siden har den været brugt til et væld af formål. Der er blevet garvet skind herinde. En apoteker har tørret sine urter herinde. Og i slutningen af 1800-tallet, der blev der bygget et museum herinde. Et museum for bondestanden, hvor der dog ikke var offentlig adgang. Rummet er lige så stort som bibliotekssalen nedenunder, og etagen længere nede, der ligger så Trinitatis Kirke. Men der er faktisk også et rum mellem bibliotekssalen og kirken. Lad os prøve at gå derned. Midt på gulvet i bibliotekssalen gemmer der sig en lem, og hvis man har den rigtige nøgle, så kan man åbne lemmen og kravle ned til et kæmpestort hulrum. Det er til at blive helt rundtosset over, hvad der er op og ned. Men her nede kan man altså se oversiden af hvælvingerne fra Trinitatis Kirke. Det ligner næsten store elefanter, der ligger og sover. Det sidste hemmelige rum, jeg vil vise jer i dag, er faktisk hele 2 rum i et. Det ligger her i bunden af Rundetårn. Det er det, vi kalder Rundetårns kælder. Men faktisk så er der et rum, der ligger endnu dybere nede. Det ligger her. Lad os prøve at gå derned. Rummet hernede er den såkaldte latrinkugle, der blev bygget til at opsamle skidt og møg fra Rundetårns 2 oprindelige lokummer. Sidste gang rummet blev tømt var i begyndelsen af 1920'erne, og der blev altså hele 9 læs formuldet møg kørt væk. Rummet er nemlig bygget så stort, så det kun skulle tømmes hvert 50. eller 60. 20. år, hvilket også gjorde, at man fra tid til anden glemte, at det eksisterede. I dag bruger vi det til at opbevare afstøbninger af porten ud mod Købmagergade. Denne latrinkugle, et af Rundetårns mange hemmelige rum.